Vi står her ved hatcheriet, øverst oppe ved boundary-hullet i Chilliwack-floden. Her ligger et hatchery, som er det sted, vi må fiske op til. Og her tager man fisk ind for at stryge den og lave fiskepleje i Chilliwack Wetter River-systemet. Det er helt ekstremt af de mængder af fisk, der er gået op. Finner overalt, sorter fisk i dammen her, og det er især sølvlaks, der er helt ekstreme mængder af. Hvis vi nu lige kigger lidt ned, så kan vi se, at sølvlaksene er store, de har en rigtig fin størrelse i år, og imellem dem kan vi se kongelaksene, det er de mere grønne og lyse og endnu større fisk. Og indimellem så er der lige en enkelt chum. Det her, det lover helt vildt godt for fiskeriet. Er der mange fisk heroppe, så ved vi, at de er gået igennem, er nede i systemet, og de er på vej op igennem. Så nu er det bare med at få rigge fluestangen og alt andet udstyr til, og så ned og fiske og fange nogle fine laks.